diskussionshjørnet. Mit navn er Jørgen. Og i dag skal vi besøge 3 forskellige gæster. Og den første er Megamanden. Her kommer han. Yeah. Er der nogen, der har set mine sko? Du stillede dem der, før du gik ind. Det kan jeg godt se nu. Nå. Ja. Du laver så mange heltegerninger. Ja. Hvad har du tænkt dig at få tilbage på den konto? Altså, lige nu så får jeg jo ikke rigtig noget tilbage, fordi jeg er super højt. Men altså, jeg vil gerne have selvfølgelig, at Venstre vinder valgkampen, så altså. Det er en rigtig god pointe. Ved du hvad? Jeg synes, du ligner en, jeg kender. Han hedder Lars Løkke. Det er ham, der er formanden for Venstre. Ham tror jeg ikke, Han er også statsminister nu. Nå, det er lige meget. Her kommer vores næste gæst. Okay. Og I kender hende nok fra Helt Tæt på. Tina Lund. Ja, velkommen Tina Lund. Hvordan går det så med dit luderi? Ja, hedder det ikke en luderi? Nej. Hvad hedder det så? Et stutteri. Nå, et stutteri. Undskyld. Det var jeg vist ikke lige med på. Hvordan går det her på tiden? Altså, det går rimelig godt efter den der krise, der var. Det gik ikke så godt i den periode, fordi at folk mente, at mine staldpiger ikke boede ordentligt. Men Nå. Ja, ved du hvad, jeg har også set dit program. Det er så sjovt. ja, Også det der tak. hest, der døde, den er også rigtig sjov. Det var min yndlingshest! Nå, undskyld. Nå, her kommer vores næste person. Hun er bare en, vi har fundet på gaden. Her kommer hun. Ja, vi fik ikke rigtig dit navn med, før du kom ind. Ja. Nej, du sagde, at jeg bare var en pige på gaden, så jeg er bare en pige på gaden. Okay, hvad laver du? Hvad tror du? Tror du, jeg har stutteri i smidt over eller et luderi? Jeg tror, du er familie med hende. Okay, det får du sgu. Godt. Her kommer Jeg er en af hendes staldpiger, ikke også? Og hun tvang mig til at gøre rent. Nu skal vi lige diskutere noget. Jeg tænker, det diskuterede jeg også bagved. Godt. Ja, til første diskussion der, hvem synes I, der skal vinde valgkampen? Venstre! Altså, Lars Løkke! Jeg synes helt klart, at han har sådan han er godt nok ikke med, men min Hvem? far. Din far? Okay. Han er godt nok ikke med, men han styrer. Ja, og så du kan knalde din fucking Allan Nielsen. Jeg synes, det er Helle Thorning, der skal vinde. Hvorfor det? Fordi at Helle Thorning, hun er også sådan lidt, hun vil godt lide sig selv, og det kan jeg godt se de der ord. Og jeg havde som en rose, der blomstrer, og så vidste nogen selvfølgelig ikke. Det kan jeg så give hun lærte. Nå, ja, det er sgu noget rigtig sjovt panel, vi har i dag. Thorning. Ja, og vi har en med på telefonen. Hallo Ida, du har et spørgsmål? Ja. Hvorfor krøller en pige på gaden så meget i sit hår? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvorfor gør du det? Er det mig? Ja, det er dig. Det er dig, der har været pige på gaden. Det ved jeg ikke. Det har jeg altid haft lige siden jeg var barn, altså. Ja, okay. Spørg mig om noget. Jeg har ikke flere spørgsmål. Jeg har spørg mig om noget. Ja, men så Ida, hun har lige et spørgsmål. Hey! Nu kommer Ida lige med et spørgsmål mere til Megamanden, eller dværgmanden, som man skulle kalde ham. Kan du godt lide Batman? Han er bat, og bat det er sejt. For bat det er flagmusen. Men bat det kan også godt være ondt, sådan bad guy. Det er... Ja, ligesom den der sang, bad boy, bad boy. Ja, det var sådan! Lars Løkke, hvad laver du her? Nej! Det er ikke mig! Det er mig! Ja, jeg tror, hvis vi har nogle tekniske problemer her. Nå, vi har et spørgsmål mere fra lytteren. Ida,
vi vil gerne have det sidste spørgsmål nu, så vi lukker af. Tina, hvorfor er du så lydagtig? Altså, det var sådan en deal, mig og Allan, vi lavede, når vi skulle giftes. En deal. Jeg får hans lange, og jeg og jeg bliver videre. Ja. Så du havde faktisk forholdsvis ret. Okay, så de opdraget Lyder, og det er så der, Ligesom hvor jeg heste. kommer ind i billedet. Ja, det er så der, hvor hun kommer ind i billedet. Vi har 2 lyder til side. Jeg vil kæmpe for, at lyder, de skal få fri